Hvor længe har I kendt til problemet med arsen her i Kravnes? Jamen det har vi. Altså vi har ikke haft problemet arsen før, at grænseværdien blev nedsat i, var det 2003, vi lige snakkede om. Før den tid var det jo ikke et problem. Der var grænseværdien 50, så blev det pludselig sat ned til 5. Derved opstod problemet i det, at vores målinger viser 12-14. Ja. Nu den sidste prøve på de 14, det er taget hos en forbruger, så der må den jo være 10. Så det er jo ikke det helt store problem. Nej, hvad har I gjort for at oplyse forbrugerne her i byen om at I har overskredet grænseværdien? Jamen, vi har jo fremvist vores analyser på generalforsamlingen, så de har set det og været klar over det, at vi var over grænseværdien. For det står der på analyserne, så ser de dem der jo. Ja, hvad har folks reaktion været på, at I ligger over grænseværdien? Jamen, de har faktisk været meget rimeligt forstået sådan, at vi har faktisk kun haft en eneste forbruger, der har gjort opmærksom på, at vores grænseværdi ikke var overholdt. Langt de fleste, nu skal vi måske tage med, at Kravnes by er en by med ældre borgere, altså, og som de siger, jamen det arsen, det har været der altid, og der er jo ingen af os, der, så tror vi i hvert fald, er blevet syge af det, men yngre familier har været opmærksom på, at der var et problem med arsenen, og spurgte jo så, hvad vi havde tænkt os at gøre ved det. Og i første omgang henholdt vi os lidt til, jamen kommunen, det var dengang Ravnsborg Kommune, har ikke tænkt sig at gøre noget ved det pt. De ville se tiden lidt an og se, hvad der kom, om der kom nogle muligheder for, at vi kunne løse det, eller hvad der skulle ske. Så der er jo aldrig nogensinde udstedt et påbud om, at vi skulle opfylde lovens krav. Og det er der rent faktisk heller ikke fra den nuværende Lolland Kommune. Så vi tog så et tiltag i 2007, hvor I kan jo se, at værket, som vi står i nu, er ældgammelt. Det er fra 48, og der er ikke sket sådan de store ændringer siden da. Og så vi besluttede faktisk at indhente pris på et helt nyt værk, frem for at begynde en renovering. Og samtidig at vi dermed ville prøve at tage hånd om arsenproblemet. For på det tidspunkt havde vi fået oplyst fra forskellige firmaer, at der var mulighed for at fjerne arsenen fra det vand, vi pumper ud til forbrugerne. Vi kan ikke fjerne det, for det, der kommer op i jorden. Altså, det er jo et grundstof, som findes i jorden, og desværre lidt for mig er det her på Lolland, især Nordvestlolland.